Lad os lige tjekke FIFA engang og se, hvad de der spillere lige bliver solgt. Jo, vi har mange fucking coins nu, mand. Sker der? Altså, han er ikke langt mere end 20, ham der. Hvordan fanden har vi ikke solgt Salah? Skal vi bare beholde ham så, eller hvad? Jeg er nødt til at lave ind til Kreuz og sådan noget. Fucking smurfer, mand. Han ved bare lige præcis, hvad der skal være. Ham der Mendy, vi kan nok alle sammen have, jeg skal bruge, men jeg har lige solgt ham, så det er træls. Men hvad er det for et lineup det her? Er det 4-3-3? Hvad er det for en 4-3-3, han har? En Kim Bebe, han koster da ikke særlig meget at gøre det. Har jeg Walker? Har der ikke Walker, har jeg det? Han har lavet et hold, Jax. Men han koster da ikke noget, ham der jeg har der. Koster ikke særlig meget at gøre det? Ja, kunne du komme til at... Vi kommer til at... Det er min bud, bro. Jamen, er det sneakers, eller hvad? Det er, vi kommer til at... Fordi jeg købte med et eller andet 100k... Nej, jeg tror faktisk, det var omkring 100k. 100k hold før, som bare var fucking dogwater, og de fattede ikke en skid, de der spillere der. De stod bare og kiggede, og man... Altså, det er som om, man skulle bruge 10 controller for at styre dem. Fuld lort. Jeg ved ikke, om det er FIFA, der bare er et lortespil, eller hvad fanden man lige skal gøre. Jamen, så er det vel bare med at gå i gang med at kigge... Det prøver vi, mand. Tak for det, chef. FIFA lort. Men er det godt nok det? Det kan jeg spille FIFA 14, så kunne man bare løbe rundt og så bare passe sig selv. Nu skal man bare lave taktik og alt muligt andet spændende. Udder Kreuz. Hvad siger andre til holdet, chat? Er det sneakers? Det er varmt. Ja, yeah, hvad sker der for chemistryen? Ham der Marne der, han er da ikke særlig nice, hvis der er, han har så lidt. Han der Vinicius der, man. Fuck, han løber det bare afsted. Prøv lige stop med at skrive foder, chat. Altså, du skal jo ikke fucking give spillerne mad. Altså, hvad er det, I ikke fatter? Det er FIFA. Det er ikke fucking Sims. Hvad snakker jeg om at give foder? Hvad fanden er så her? Sneakers. Så Mendy, ham skal jeg have igen. Ham solgte jeg så før. Det var måske lidt dumt, men vi chiller. Hvorfor står der ikke, hvad for en Mendy det er? Hvorfor står der fucking mange millioner der på? Nej, du må ærligt talt godt lige fikse det her. Nå, sådan der. Hvorfor kan jeg få lov til at købe? Hvorfor står der mange coins, jeg har? Det skulle være åndssvigt. Nå, jeg lige vil købe en lidt for dyrt der. Jeg er helt forvirret lige nu, chat. Hvad laver jeg? Jeg skal have en der fucking Kane der. Men en eller anden fucking grund, når jeg søger på transfermarkedet. Så er maksprisen på fucking 15 milliarder, altså. Hvad fanden foregår der? Bro, han koster mad coins om der. Hvad er det for kort, han har? Er det en foothelt? Versus. Det er da ikke det der kort, er det det? Det er det der kort der. Eller hvad? Men er det ikke god pris, det der? Han tilder fuldstændig over det her. Kan man ikke bare lade den om for at angribe til CM? Han sidder og tjekker pris om footbinden. Er det ikke Team of the Week, det der? Jo. Hvorfor har den ikke den rigtige rating? Kan man ikke se på rating også? Der var en, men så meget skal den jo ikke koste. Der står en på footbin, den kan koste 248. Jamen og det er positioner, vi skal ændre. Det er for angreb. Hvad er CM? Den kan han da ikke bruge, den der, kan det? Kan man... Er der ikke en angreb til CF? Altså, det er en CM, han skal have. En angreb til CM. Kan man ikke lave en angreb til CM? Fuck, hvor dumt spil. Ej, hvor er det et lortespil, hvis man ikke kan gøre det direkte. Hvad er det for noget? Angreb til CF. Nej. Hvorfor er det så dyre? Sådan CF til kom. Hvad, kan han der blive angrebet, eller hvad skal han lige? VA. Han skal være LM ham her, eller hvad? VA til hvad? Hvordan kan det være anbefalet dem her, når de ikke virker nogen af dem? Er han VA normal, eller hvad? Er det der vi går med? Kan du træner for Frankrig og Premier League? Så chat! Kunne vi fandme snart have noget, der virker? Hvad fanden er det her? Skal vi købe en fransk træner? Hvorfor koste alle de der træner der det samme? Altså, er der nogen point i at tage en... kan jeg ikke bare tage ham der? Nå, chat, skal vi se, om vi også får test nu, vi har et godt hold til flere millioner. Håber jeg sat med det her, det er noget ved, chat. Fuck mig, mand. Vi købte Chemstyles, hvorfor? Okay, chat, det der var et lortehold, han havde, var det ikke det? Hvorfor er der sne på Division Rivals? Let's go! Skift position. Ja, det er bare fuld pay to win, eller hvad? Nej! Var det lidt for meget smart at smække på? Når fanden kommer der pause? Nå, det er, hvis der sker en fejl, eller hvad? Spillet det sådan, det går i stå. Sådan der. Nå, hvad siger jeg, skal jeg chat? Jamen, Romeo, mine andre spiller, de fattede ingen skid. Sådan der. Der er bare smæk på de her spillere her, men hvad sker der? Nej. Bing, chilling. Så. Nej. Ui, nej, ui. Lidt for meget fart på der. What the fuck? Er division 8? Han har virkelig bare sådan nogle lortespillere, ham her. Så
nu i... Mané. Delightful pass. Ja! Goal, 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 goal! Inshallah sy! Om nu. We are bing chilling. Bro, hvorfor er det min holdspiller, eller min holdspiller? Hvad fanden er det ellers? Hvorfor er det min singleplayer spiller? Hvorfor er det min spiller, de bare løber imod bolden? Det er som om min spiller begynder at fatte noget. Timo Werner. Redmond. And he might be through here. Nej! En spilning, det var godt nok. Det var nok ludringen, den der. Kom nu. Bro, han får heller ikke bare... Han får så ikke en fod til jorden, men på den måde, så kan han lige spille den igennem... Sagt med mine spillere, de kan da snore rundt med bolden, men hvad fanden laver de, mand? Hey, Nikolaj Pepe. So bad. Dude, not fair. Nå, hvad sagde I, skulle gøre her? Vinny? Der er ikke nogen, der hedder Vinny. Nå, ham der, han er der i top. Samme hold, som vi kan nå. Nu må vi se. Go! Oh! Fuck, det er free, det der. Syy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 y
A bit of running room now on the wing. Nej, det var ikke engang ham, jeg skulle spille til. Men de løber mere opad nu, synes jeg, mine spillere. Det er lidt... Oj, ja, ja. Syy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 y
Paul han har. Men jeg synes ikke, at det er fordi mine spillere, de misser så mange chancer. Og de løber også løber op sammen nu, og de tager bolden fra spillerne af. Det gjorde de ikke lige der. De begynder at savle der. Det er fandme... shit. Ikke mener, jeg skal have bolden. Hvorfor skal han bolden? Nej. Stress. Fuld stress op i det der angreb, der jeg ved ikke, hvordan man skal gøre det. Prøv at se, mine spillere, de automatisk også bare fucking blokerer boldene. Et win shot. Ja, okay. Spil med Emil med JK. Fantastisk. Messi, inshallah, I'm gonna miss. Nej. Syy! Vil også prøve. Er det ikke rigtigt? Er det ikke rigtigt, mand? Jamen, det er da rart, jeg efter at kunne bruge 1,5 million på et hold, at jeg lige har noget, der faktisk virker. Jeg lige ser holdet her engang. This is how the team looks. Syy! I chiller chat, vi har godt hold nu. Jeg er bare nødt til lige at vinde på flere kampe, før jeg kan mærke, om det er mig eller holdet, der er blevet bedre. Der er nogen, der sagde, at jeg skulle lave taktikker chat. Så må jeg lige give mig en hånd her engang. Hvor fanden er det, man gør det henne? Det er den under holdet. Brugerdefineret taktik. What is one man gonna do here then? Nang-ning. Offensiv. Hvad så nu? Der kan man også vælge opstillinger under offensiv. Men 2-2-2 er den ikke lort. Skal man tage 4-2-2-2 under offensiv, eller hvad? Ja, 4-4-2 var den, jeg lige vandt med jo. Okay, hvad så? Hvad gør jeg så? Er det så, hvor de forskellige mænd skal sidde henne, eller hvad stå henne? Skulle jeg så ikke have ham der Sahar heroppe? Var Salah godt nok derude? Marne på venstre. Jamen, det er også det, jeg tænkte, de skulle da bytte lidt om nu. Sådan der. Er det ikke sådan der så? Er det ikke sådan, det skal være nu? Hvad skal jeg så mere? Skal jeg noget mere nu så? L2 offensiv. Jeg har lige været ind i offensiv. Men skal man skifte imellem defensiv og offensiv, imens man spiller sådan ofte, eller skal man bare lige gøre det en enkelt gang? Skal jeg så bytte om på nogen her? Men det er ikke bedre at smide ham, nu tænker jeg, ham der, og så Salah herude. Er det ikke det, der giver mening? Så begynder jeg da at fatte noget. Men, altså, skal vi lave noget om ind på offensivplanen her, eller hvad siger I? Angreb, hurtigt, lange bolde, hvor langt sidder jeg langt. Hvad skal man her, chat? Er det fint? Vi prøver igen.